Fordøjelsesprocessen starter i vores mund, hvor vi i vores fortænder bruger den mekaniske nedbrydning og klipper og skærer maden over, og i vores kindtænder maler og knuser maden. Herefter så bruger vi vores spyt til via enzymer at nedbryde stivelsesmolekyler osv. i den mad, vi lige har indtaget. Herefter skubber vi via tungen vores mad ned i spiserøret, og herefter bliver maden transporteret ned i tynd- og tyktarmen, til derfor til sidst at ende i endetarmen. Det, der er vigtigt ved fordøjelsesprocessen, det er, at vi får optaget nogle vigtige næringsstoffer, og herefter udskiller vi de stoffer, som er affald. Det vigtige ved fordøjelsessystemet, det er, at vi via nogle muskelsammentrækninger kan få transporteret den her mad ned igennem kroppen. Muskelsammentrækningerne er faktisk så stærke, så vi i princippet kan stå på hovedet og samtidig optage den mad, som vi har brug for. Takket være et nyt high definition kamera kan vi se mælens vej igennem fordøjelsessystemet. Mælen forvandler sig i munden til en klump af mel og kommer igennem spiseåret og passerer derefter svælget. Når det er der, vil det takket være muskelsammentrækninger ankomme til maven gennem svælget og kan ikke komme tilbage på grund af en lukken muskel. I ventriculus eller mavesækken sker der en mekanisk proces, hvor maden æltes. Herefter sker den biokemiske proces, og maden bliver nedbrudt af syre. Mavevæsken har en pH-værdi på lidt over 1, hvilket gør den meget sur. Efter en times tid i maven bliver maden sendt videre i systemet. Den skal igennem et lille hul kaldet pylorus. Herved transporteres maden til tyndtarmen. Maden ankommer nu i tyndtarmen. Tyndtarmens funktion er at optage næringsstoffer fra føden, som optages igennem tarmvæggen. Tarmvæggen består af mikroskopiske små fingerlignende fremspring, kaldet villi. Der findes millioner af dem, som vi tager et nærmere kig på her. Resten af tyndtarmen absorberer føden, og ufordøjede dele afleveres til tyktarmen. Nu pumpes der en syreneutraliserende væske ud, og leveren har omdannet fedtet til mindre dele. Efter 1,5 time har tyndtarmen optaget det meste af næringsstofferne, og nu kommer vi til tyktarmen. Her bliver det sidste pumpet ud af en lille mekanisme, som gør, at maden ikke kommer tilbage, hvor den kom fra. Det, som nu er tilbage, er affaldsstoffer og døde celler fra organerne. Tyktarmens vigtigste job er at udvinde vand fra det hele. Tyktarmen indeholder en rig bakterieflora, og hvis funktionen ikke, man kan ikke helt klarlægge den, men bakterierne nedbryder ved gæring nogle af de stoffer, som ikke kan nedbrydes af kroppen, eller ikke kan fordøjes. Og herved dannes der nogle forskellige gæringsrester, som bliver sådan nogle fedtsyrer, som optages af tyktarmsvæggen. Og nogle af gasser afgives også, som vi ser ved prutter og
Og efter 12 timer i fordøjelsessystemet, så vil det komme ud gennem afføringen.